Godmorgen og velkommen til. Det er lidt tid siden, vi har set hinanden. Men det er simpelthen fordi, at der er sket nogle ting, mens vi har været væk. Og det er ikke noget sådan mega alvorligt, men det er faktisk egentlig bare fordi Rasmus han har haft maveforgiftning. Madforgiftning hedder det. Og det er simpelthen, han er et eller andet hernede, som bare har været mega dårligt for hans krop, så han har ikke haft det så vildt. Og der gider ikke rigtig gå i detaljer med det. Det synes jeg godt, vi kan spare ham for. For men efter 3 dage, så er vi sgu klar igen. Og i dag, der har vi en lille plan om, at vi skal ud og se et Uluwatu-templet ved solnedgangen. Der er også sindssygt godt vejr i dag. De sidste 3 dage har været pisse dårligt vejr. Det har pisset ned, og det har ikke rigtig været sådan, altså, hvis vi alligevel har skulle filme, så har vi ikke rigtig kunne filme noget som helst, fordi at det bare har regnet så meget. Men nu, der tror jeg simpelthen, vi skal ned og have noget massage, fordi at det har vi ikke fået hernede endnu, så det kunne være lækkert. Ja! Yeah. Er det okay? Jeg har lidt kogt. Rasmus, han har det stadigvæk en lille smule dårligt. Det er lige snart, vi kommer udenfor og få noget luft, så fik han det sgu skidt. Nå, nu skal vi ind til massage nu, og det er sgu meget hyggeligt. Vil du sige hej? Hej. Kan du massage lidt? Vi kan get massage yes. Here. Good massage. Good massage. Good please. Hello. Hello. Jeg kan lide. Det bliver sgu dejligt lige at komme ud og slappe lidt af. Efter sådan en lille sygdag, var godt. Det gør det sgu. Så ligger vi bare her. Med damerne jo. Ja. Det her, det er nede i stranden ved Sanur. Ja, det koster 150.000 rupees. Det vil sige lidt over 50 kroner for en lille time. Det er sgu det hele værd, synes jeg. I forhold til magi har været 400 kroner eller sådan noget for en lille halv time eller sådan noget i Danmark. Så det er sgu lækkert at få det mega billigt. Og så er de bare mega søde hernede og bare sådan mega hjælpsomme. Så har vi simpelthen været inde og få noget massage lige derinde. Og det var mega lækkert. Det tog sådan en lille time, og nu føles det bare som om man lige er vågnet. Jeg ved ikke helt, hvad vi skal lave nu. Jeg tror, vi skal hæve nogle penge, så vi er klar til de sidste par dage her. Og så skal vi egentlig bare have noget mad, fordi at jeg kan godt mærke, at jeg er ved at blive rimelig sulten. Thank you. You're welcome. This is strong Long Island. Yeah, it's strong? Yeah. Nice. You like strong? Yeah, I like strong. You like drunk? What? You like drunk? I like? You like drunk? Yeah, I like to be drunk. Ah, yeah, same with me. Nice. You like clubbing? Yeah. So maybe it's cooler tomorrow or something. You that sexy girl. The sexy girl. Oh. You take picture. Yeah, for pictures for vacation. Yeah, this good camera. Good camera. You get look that one. What? Yeah, that's a microphone. My? Microphone. Oh, microphone. For sound. Yeah. Do you want to say hi? Hi. Hi Denmark. Hi. Welcome to Coco Bistro. Thank you. Thank you. High five. Hvis I er Instagram, så må I meget gerne gå ind og følge mig, fordi at Rasmus han gav mig et shoutout tidligere på ugen. Pet. Og det hjalp mig sindssygt meget. Jeg fik sådan 2.000 følgere eller sådan noget. Jeg er så tæt på 100.000 følgere, så hvis vi har lyst til at følge min Instagram, hvor der er meget mere behind the scenes end min YouTube-kanal, så må I gerne gå ind og følge mig. Prøv at se, hvor tæt jeg er på. 98,8. Så det er så tæt på 100.000. Så hvis I har lyst, må I meget gerne følge. Jeg vil gerne æde dig. Må jeg æde dig, hund? Ja, du er så sød, lille hund. Ej, hvad laver han? Han skovskider igen. What? Ja? Det kommer jeg hen. Det er simpelthen for vildt at være her lige nu, fordi i går der var der bare øs regnvejr, og man kunne næsten ikke, altså der lå en pøl af vand over hele sådan gulvet på vores hotel. Altså ikke inde på værelset, men sådan udenfor, der hvor man var i poolen og sådan noget. Så det er helt vildt mærkeligt, at nu der er bare mega godt vejr og sol og... Ja. Ej. Jeg fik mit fod totalt under vand. Hey, mine fødder er også helt våde. Jamen du har andre sko med. Ja. Det har jeg ikke. Lige nu der er vi på vej tilbage til hotellet, fordi om en halv time, der skal vi simpelthen mødes med vores driver, og så skal vi ud til Uluwatu-templet. Rasmus vil gerne have en taxa hjem, fordi at han simpelthen ikke kan klare varmen mere. Det er fandme varmt. Jeg overgår det. Jeg tager simpelthen og går på min ben, og så mødes Rasmus og jeg henne ved hotellet. Er det ikke rigtig rådt? Jo. Vi ses, rådt. Farvel. Se senere. Yeah. Do you want to say hi? Hi. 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 Hello. Hello. See you later. See you later. Mama. What time you come back? I don't know yet. We have to go to the driver and go to Uluwatu. Oh my god. So okay, maybe in the evening. When do you close?
9:30 Oh, okay. Maybe we'll come back, yeah. Come okay? back, I wait here. Yeah. Hey, Christian. Yeah? I miss you. Yeah. I miss you too. Yeah, have a good day. Nice, bye bye. Det var sgu dem fra i går, eller den sidste vlog, jeg så. Goddag, hvor godt. Er du nøgen? Ja. Nå? Jeg tror, det er sådan noget traditionel dans, sådan noget tradition noget, men jeg ved det ikke helt, fordi vi er bare gået herind. Det er faktisk sindssygt flot herinde. Jeg har virkelig gjort meget ud af, at det sådan skulle se fint ud. Det er sgu lidt noget andet end at se bygninger i Danmark, kan jeg love dig for dig. Wow. Der er den, Rasmus. Der er den sgu. Og den er fandme stor i forhold til, hvad man lige troede, den var. Shit, man. Den har sgu ikke nogen arme, Rolf. Should I move? Should I move, so you can take a picture? No, okay. It was okay. Shit. Hvad? Oh ja ja ja, of course. Så er vi bare kommet hen til en anden kæmpe statue. Og prøv lige at se bag mig. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Jeg ved ikke hvor meget. Er det mig, der ser vanvittigt ud? Eller hvad? Hva? Er det mig, der ser vanvittigt ud? Det ser fandme vildt ud her. Bare godt. Ja. Ja, Rasmus siger ja. Ja. Ej. Hvad fanden? Jeg har opdaget. Den flyver væk. Ja. Markus, prøv at sige det. Skynd dig at tage den for helvede. Ja, du gør det ikke snart i det. Hvad? Vil du tage stamp her nede i stedet for? Skal jeg tage en igen? Ja. Hvad fanden, Rot? Kan du bestemme dig? Nej. Nå. Nu sidder vi indenfor igen, og nu er vi simpelthen på vej til Uluwatu-templet, og vores driver, han sidder sgu lige her. Hey! Hello. Hello Denmark! Hi Christian! Hello! Hey, best driver ever! Oh, thank you! Så er vi simpelthen kommet til Uluwatu-templet. Ligesom inde i Monkey Forest, så var der simpelthen også aber her. Og de er lidt mere aggressive, end de er i den der... Ja, det andet sted, vi var. Det her, det er det indiske ocean, som vi har udsigt ud over. Er det ikke vildt, Rasmus? Det er mega vildt. Det er sindssygt at kigge på vandet der. Ja. Helt blot. Det bliver bare flottere og flottere. Man kan se, hvor min tanktop har været. Og så heromme. Det er virkelig ikke særlig pænt. Nej, det er det ikke. Jeg har også sådan en ring her. Ah. Man. Den kommer til at gøre nasi. Ja, den kommer til at gøre sundt. Så er det fandme godt, man har after sådan der. Hvad var det? Vi slutter lige dagen af på en lille restaurant. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi at på den her restaurant, der var vi også ude at spise her den anden dag, Rasmus og jeg. Og vi var ude at spise med Uffe Holm. Lidt underligt, at jeg ikke har sagt det endnu, men vi var simpelthen ude at spise med Uffe Holm og hans datter, Holly, og Texas, hans søn. Og kone. Det var sgu hyggeligt. Så gav han sgu lige mad, og så fik vi også lige et par øl bagefter. Men simpelthen, nu er vi her igen. Bare mig og Rasmus. Pat.
Så er vi simpelthen tilbage på hotellet, og det her det bliver ret hurtigt, fordi vi er faktisk lidt travlt nu, fordi at i morgen skal vi hen til Lamborang Island eller et eller andet noget af den stil. Det er sådan en nice ø. Vi kan ikke rigtig nå at komme til Jilly, så skulle vi have gjort det en af de andre dage, men det havde vi selvfølgelig ikke lige tænkt så meget over. Men Jilly, det anbefaler nemlig ikke at gøre det en dags tur, fordi så skal vi op i morgen klokken 7. For det første så har Rasmus ikke fået særlig meget søvn de sidste par dage, og så skal vi til at redigere vores video nu, og det kommer nok til at tage en 4-5 timer eller sådan noget, hvis vi er langsomme. Og så får vi slet ikke noget søvn, og så skal vi op mega tidligt, så det går bare overhovedet ikke. Men så skal vi så mødes med en driver kl. 12 i morgen, og så skal vi til, som jeg sagde før, Lamborang Island, eller hvad det nu hedder. Men tusind tak, for at du så med. Nu vil jeg gå i gang med at redigere den her video, så vi kan nå at blive okay fresh til i morgen. Vi ses, Rot. Kat? Og du ligger, Chris. Tak.